som der stod, men allerede kl. 12.10, og det var den fiktive start, som det hedder, mens den reelle start gik lidt uden for Herning Centrum kl. 12.25. Og lige snart den var gået, så skete der det, at 3 mand gik i udbrud, og det er dem, vi har billeder af her. De er altså på vej op langs den jyske vestkyst i fuld fart. 3 mand, som har været op at have 13 minutter, da de havde det største forspring. Her kan vi se de første billeder af feltet med Vesterhavet som tilskuer til venstre, lige bag ved sandbankerne her. Men 13 minutter har det været op at have, og lad os lige nævne navnene på de 3 udbrydere. Det er Miguel Angel Rubiano Chavez fra Androni Giocattoli-holdet, så er det Alfredo Balloni fra Farnese Vini, og så er det Olivier Kaysen, den belgier fra Lotto Belisol. Ja, så er der nok nogen, der vil sidde og ryste på hovedet af os og grine, fordi at der sidder altså en lille kolumbianer der foran, som vi har siddet og grinet lidt af, at de skulle nok blæse af vejen og så videre. Men det er jo ikke sådan, at de ikke kan køre på cykel, selvom de er små. Vinden er absolut ikke, som vi havde ikke forventet, men håbet, men måske mere for at få et dramatisk cykelløb. Og som jeg siger, der er nok mange af rytterne, der vil forbande mig, når jeg siger sådan noget, fordi jeg har jo selv siddet derude, hvor det har været frygteligt, men det var jo et våben for nogle, og en frygt for mange andre i løbet, hvis der skulle blæse den her voldsomme vind. Havde det blæst som i går, havde der været kaos. Den er meget mindre markant skarp i dag, blæsten, det er der ingen tvivl om. Vi skal se hjemover, altså når de begynder at køre ind i land igen og hen mod Herning, kan det godt. Kan der godt ske ting og sager, men sandsynligheden for en meget stor gruppe, altså en decideret massespurt, den er størst lige nu. Jeg skal lige sige, at hvis man følger lidt med på kort og interesserer sig for geografien, det er der givetvis mange, der gør her i Danmark, så har udbryderne været igennem Thorsminde, den faktisk allervestligste by, de kommer igennem i dag. Feltet så vi lige i et helikopterbillede, der var lidt frossen, der havde lidt problemer, men de er lige omkring Thorsminde lige nu. Ja, det er jo et dejligt stykke dansk geografi, vi kommer igennem her langs vestkysten. Det er jo så flot tilrettelagt og tænkt, at feltet skal den lige vej op ad vestkysten, og så ind mod Lemvig, Struer, Limfjorden, langs Limfjorden ned til Herning igen. Det er et meget, meget smukt stykke Danmark, som løbet kører igennem i dag. Det er flot. Det er bare sted, det herude. Altså netop med, når den store blæsende er her. Jeg har selv kørt ruten en del gange, ikke i dag, men der er kun kørt de sidste 30-40 km af ruten. Men jeg har været op og lave nogle research og prøve den her strækning. Og den ene dag, da jeg kørte den, blæste der altså en meget, meget, meget stærk nordvind, som gjorde, at i de 30 km op ad kysten, der kørte jeg altså mellem 15 og 20 timer maksimum. Jeg kørte alt, hvad jeg kunne. Men sådan er den altså ikke i dag. Nej, ja, og så samtidig så blæste det jo ind med sand på vejen, så det så sådan helt nærmest eventyragtigt ud. Det var helt lignede et eller andet fra en film. Ja. Det var helt vildt. Det var meget goldt og benhårdt område at være i. Man følte sig virkelig skræmt altså for susen af vinden og bølgernes. Heldigvis blev jeg ikke sprøjtet på for bølgerne, men der er jo de her fantastiske sandbanker, eller hvad skal vi kalde dem, høje klitter, som beskytter faktisk rytterne fra vejen. Og så er der nogle få steder, det... Ja, det er jo ikke det, de er bygget for, men de er der altså. Men de er der, ja, men det er meget vigtigt at vide. Og jeg skal altså hilse at sige, der ligger ikke nogen tilfældige ting og sager på vejen her, for det blæser altså væk. Ja, det lover jeg. Men man ser alligevel i front af feltet, at der er alligevel nervøsitet herude, ved man godt, at hvis vejen drejer bare en lille smule, så kan der godt opstå lidt kaos. Her er de beskyttet, man kan se det hele vejen langs her, altså vil også et dige, kalder man det måske, og så helt åben den anden vej. Ja, her har vi jo altså op mod, det har vi ligesom fjord til højre og havet her til venstre, hvor helikopteren er i øjeblikket, beskyttet af det her dige, som ligger foran. Det er jo et klassisk dansk landskab, og så de store vindmøller heroppe. Som også er et klassisk billede af Danmark. Ja, og det er jo også herudefra, at de bliver bygget af Vestas, som er herude i Vestjylland. Det er typiske huse med danske flag. Meget typisk bondegård der.
Det er fantastisk. Jeg oplevede det sidste år, da jeg var ude og skulle holde foredrag i Ringkøbing, så tog jeg en tur ud der, og det var et fantastisk syn at komme om bag klitterne, stå nede på stranden. Det er helt fantastisk, det vil jeg sige. Det har jeg ikke set før. Jeg kender det mere op fra Skagen, og det her ude, det er vildere, det er voldsommere. Det er et stort naturindtryk, man får. Stort. Det er jo også et område, der har et fantastisk naturliv, og i særdeleshed fugleliv. Og her har vi en af de mange landmandshilsner, der også er til Giro d'Italia. Der har været stor kreativitet også i den front. Vi kunne lige se, der var markeret, indprintet, ligesom en cykel i marken i billedet for lidt. Og her, welcome to Lemvig, velkommen til Lemvig. Skrevet med lyserøde bogstaver. Rytterne nærmer sig stille og roligt Lemvig, hvor jeg også ved, fordi jeg kender folk fra den egen, at der er kolossalt fest, specielt nede ved havnen. Men prøv at se, hvor velorganiseret de er holdene. Der er nervøsitet, og nede ved starten i morges var der altså heller ikke mange, der... De sidste par dage har de været meget til ord og spøgte og havde det sjovt og var snaksalige. Det var de altså ikke her til morgen. Nej, den er lortesag at gå i gang med. Der var stress. Der var stress på. Meget bange. Jeg så, da jeg var ude at cykle, så jeg 5-6 holdbiler med sportsdirektører, som kom susende frem og tilbage. De var ude og rekognoscere, ude og se. De er så meget nervøse for det her landskab, som er uvant for mange af dem.